De danske piger, som man ser på billedet her, er årsagen til, at det nu skal undersøges over hele Europa, om HPV-vaccinen mod livmoderhalskræft er farlig. Pigerne, en stor del af dem er elitesportspiger, er blevet ramt af invaliderende lidelser, efter de har fået vaccinationen. Det er ikke dokumenteret, at der er en sammenhæng, men mistanken er stærk. Derfor har det europæiske lægemiddelagentur i dag besluttet at undersøge, om pigerne er blevet syge på grund af vaccinen. Og det glæder blandt andre 22-årige Isabella Dyrstad. Hospitalspapirer her gennem det seneste år. Isabella Dyrstad blev vaccineret mod livmoderhalskræft i 2008. I dag lider hun stadig af mulige bivirkninger. Kronisk træthed og mavekramper og forskellige ledsmerter og stadigvæk feber, altså nærmest kronisk feber. 5 gange har hun været indlagt, været til utallige undersøgelser på 3 forskellige hospitaler, uden at få en diagnose. De kan godt se, at der er noget, men de kan ikke se, hvad det er. I marts sendte TV2 dokumentaren De vaccinerede piger. Her fortalte flere, hvordan de blev ramt af alvorlige lidelser, efter at de var blevet vaccineret. En mulig sammenhæng, som altså nu skal undersøges på europæisk plan. Jeg synes, det er dejligt, at det bliver taget seriøst, og at man måske kan blive bekræftet i, at der er noget her. I kølvandet på dokumentaren har ca. 1300 vaccinerede piger indberettet en lang række formodede bivirkninger på Sundhedsstyrelsens hjemmeside. Feber uden årsag, mavekramper. Indberetninger, der nu for alvor får myndighederne til at reagere, men det er kun 2 af lidelserne, der bliver undersøgt. Den ene hedder POTS, den anden CRPS. Syndromer, der giver smerter i arme og ben og ustabilt kredsløb. Det er måden at prøve at få håndteret den bekymring, som jo er både hos dem, der skal vaccineres og hos deres pårørende. Vi må vide, hvad vi har at holde os til. Forskningschef Jesper Melsen, som var den første herhjemme til at se en mulig sammenhæng mellem lidelserne og vaccinen, mener ikke, at det er nok kun at se på 2 af lidelserne. Det synes jeg er et problem, for så får man ikke belyst hele situationen. Vores problem er, at vi ikke har en fælles diagnose, og det bliver vi nødt til at blive enige om, hvordan vi skal diagnostisere de her piger. Der vil være rigtig mange andre symptomer, der er også rigtig mange andre bivirkninger, og de fleste af de bivirkninger kender vi godt, de er beskrevet i produktresuméet for vaccinen. Men det er rigtig vigtigt, at lige præcis de 2 her, som står så centralt, at det er de 2, der bliver belyst. Isabella Dyrstad skal til endnu en undersøgelse i august. Hun håber, hun snart får en afklaring. Der er mange, der ikke rigtig måske tror på, at man er syg, og det er jo ikke særlig sjovt, når man har det rigtig skidt og kæmper med noget i hverdagen. Så det vil betyde rigtig meget for mig, at jeg kan få en diagnose, og så dermed også en behandling i sidste ende. Og TV2 har mødt en lang række piger og kvinder, som mener, at de er blevet syge efter at have fået HPV-vaccinen, som hedder Gardasil. Du kan se og læse deres historie på TV2.